godt udmeldt. Det. Stjæler billedet! Bundskast med tomater. Jeg trykker på knappen. Måske kan den udslette en hel jord. Hyggeligt. Nej, en plante, der laver ketchup. Lad os Det gøre hedder tomat. Lad os gøre det igen senere. En plante. Eller sådan noget. Jeg må ud at rejse. Men husk én ting. Du må aldrig nogensinde... Det må jeg have glemt det. Hej hej. Kommer i stedet for kameramanden, som vi havde aftalt. Er I med på det? Vi har en vinder! Jeg har en aftale med noget, jeg skal spise. Det smager godt. Vil du ikke smage, kameramand? Godt så, kameramand. Bananen er her. Spis den nu. Og på... Lidt stener, men... Og på resten... Hvad skal vi? Du mangler dit overskab, inden jeg falder op. Eller... Det ved jeg ikke, vi venter på kameraet. Stop lige. Jeg skal lige så til at springe af. Jeg falder! Nej, jeg hjælper dig over. Jeg hjælper dig over. Og jeg låser den! Se hvad jeg fandt! Jeg hjælper jer, I skal over! Jeg kan ikke fange dem, nu er de allerede derovre. Du er et gult væsen med sorte striber. Hvor er det? Jeg må hellere til bukserne af for selv. Nej! Nå, så tager jeg dem på igen. De sidder lidt. Jeg fjerner lige noget brud hernede. Læk! Jeg er så lige i gang. Hej, så jeg kan lægge det. Jeg sagde, jeg er ikke syg, lad være med så. Jeg er din læge. Nå, ja! Nå, det var derfor, jeg har det her stuepige-ting på. Højte! Nej, jeg er ikke syg her. Jeg skal også! Lortpilning. Mara, kommer nu! Det er ikke det! Jeg er din mamma! Jeg er din stuepige! Jeg har også et knap til at være. Fuck, du bliver med igen! Nå. Hvad har du gjort ved min mami? Nej, hun var alligevel en idiot. Nå, du er min mami! Nej! Mami! Oh my god! Det der gør du ikke! Mami! Lad mig lige træ. Vær sød og pas på mig. Ikke mig.